Det var altså ikke med vilje. Sådan. Her I 2 små ostepølser. Er I godt klar over, hvad der kommer at ske? Jeg kunne have været fløjt til Mogens. Vi tager en 2 mod 1 kamp. Hvis jeg vinder, hugger jeg hovederne af jer. Hvis I vinder, så får I bolden tilbage. Okay, vi ses om et kvarter. Den har vi, den her. Ja. Hvem tror hun er? Vi kan nemt puste hende væk. Hun har det samme som en skolebus fuld af frisk kød. God gang. Kom. Spørgsmål. Vi skal lige lukke ind. Altså, hun er 99. Vi kan ikke tabe hende. Nej, jeg gider heller ikke have noget hoved af. Jeg giver dem lige en chance. Like no reaction. Ja, den her. Hvem tror hun er? Ja, nemlig. Altså, hun var jo sikkert... Hun er jo nok kun 99. Ja, den her. Hvem tror hun er? Ja. Altså, hun var jo sådan 99 år. Det skulle jeg ikke sige. Hvad for noget?